Glostrup Skole, Søndervang, den 1. april 2019, der kører klokken 6.04, kører linje 9A mod Glostrup Station. Klokken 6.05 kører linje 9A mod Rapsaløen. Klokken 6.06 kører linje 166 mod Nordhavns Skudhavnsvej. Klokken 6.09 kører linje 166 mod Vandsbæk Station. Klokken 7.59. Klokken 7.59 kører linje 166 mod Hellerup Station videre Tuberhavn. Klokken 8.49 kører linje 166 mod Glostrup Station. Klokken 18.21 kører linje 166 mod Hellerup Station. Klokken 00.01 kører linje 166 mod Gladsaxe Trafikplads. Klokken 01.50 kører linje 93 ind imod Københavns Rådhusplads. Klokken 01.56 kører linje 93 ind imod Roskilde Station. Klokken 4.56 kører linje 93 ind imod Høje Taastrup Station.